Street art er igennem de sidste år blevet mere og mere populært. Alt fra store farverige malerier og politiske stencils til små stickers og sjove skulpturer popper konstant op i gadebilledet. I Danmark er stort set alt dette ulovligt. Men hvordan forholder kunstnerne sig til loven? Mener de selv, at det er i orden at lave denne form for kunst, og hvad får en person til at udøve street art? Michael Kroll har lavet street art igennem de sidste 10-12 år. Jeg var startet på kokkeuddannelse, og det kedede mig simpelthen så meget, så jeg sad ved computeren, og så kunne jeg jo se, at i Barcelona og Berlin og New York, der begyndte det at spire frem. Jeg har altid været interesseret i kunst, og kunne også se, at folk i 70'erne, der var det også kommet allerede lidt frem, og så tænkte jeg, at det skal der være noget mere af i København. Theim begyndte at lave street art for 3 år siden. Han har også flere udstillinger, og hans kunst er spredt ud over hele landet. Dog er det mest centreret i Københavnsområdet. Det gik op for mig, at der var noget, der hed street art lang tid inden, men jeg var kunstner på det tidspunkt, som i form af alle mulige andre slags kunst. Men jeg kunne ikke lade være med at finde ting i gaden og hænge dem op og klistre mærkelige ting fast og bytte rundt på ting og lave lidt iscenesatte sjove installationer bare sådan på min vej. Og på et tidspunkt gik det op for mig, at det jo efterhånden var ved at nærme sig street art, og så fik jeg lidt blod på tanden. Street art er en kunstform, hvor både billeder, tekst og andre former for kunst bliver formidlet i form af f.eks. graffiti, tags, plakater, klistermærker, stencils på offentligt tilgængelige steder. Straffen for dette er ofte i form af bøder eller i værste tilfælde et fængselsophold. Blandt de mest kendte street art kunstnere i verden er der f.eks. Banksy, Blick the Rot og Shepard Fairey. Jeg synes street art, det er helt i bund og grund helt i orden at lave. Alle, der har noget kreativt at byde ind med, både i gaden og alle andre steder, i form af kunst eller noget andet kreativt, synes jeg er i orden. Ja, noget af det er jo hærværk. I det omfang, man ødelægger andres ejendom, så er det hærværk. Men jeg mener godt, man kan gøre det på en mere nuanceret måde, så det ikke er hærværk. Hvis jeg kommer på kant med loven i form af bøde, så er det måske retfærdigt, at jeg får en bøde. Men den er lidt svær at svare på. Umiddelbart synes jeg, at hele grundlaget og loven er i vejen for noget godt, så det vil nok være unfair i mit synspunkt, men jeg bryder loven, så okay, fair nok. Først er der altid et budskab. Det er det vigtige. Budskabet er meget forskelligt. Jeg laver ofte venstreorienterede budskaber. Ofte laver jeg noget om menneskeret, menneskeværd, men specielt også mennesketyper. Jeg er meget inspireret af mennesketyper og forskellige udgaver af, hvad folk er blevet til. Nogle gange havde jeg, og nogle gange havde jeg ikke. Og jeg ved, at der er nogen, der arbejder med politisk street art, hvor de har et politisk budskab. Men et budskab kan også bare være at sende et smil videre, eller at der er noget, der er smukt, og det beriger ens hverdag. Så nogle gange havde jeg et budskab, og andre gange havde jeg ikke. Hvis et anarki er ikke nødvendigvis sundt for et samfund, men på den anden side, der har et samfund godt af, at der er fritænkere, og det kan ende i alt fra kaos til kunst. At lave gadekunst er rigtig mange mennesker set som noget kriminelt, men det er også, man kan også vende den og sige, at igen, de skal også tænke selv, for hvis en familie mister sin lille kat, der er stukket af, så sætter de måske 40
A4-ark med et billede af den efterlyste lyst kat ude på telefonpæle og jeg ved ikke hvad, for at få deres kat igen. Og det må de gerne for min skyld. Men så skal de også acceptere, når jeg sætter et enkelt lille unikat stykke håndlavet kunst op i gaden. Til dels. Fordi når du er ude som gadekunstner, så støder du oftest ind i folk, som enten synes, det er noget værre lort, du laver, og er sure over det, du laver, og så kan de virke meget vrede. Du kommer også i kontakt med politiet, sikkert, ikke? I den ene eller den anden form, så jo, til dels på kanten. At jeg træder på loven og gør noget, der er ulovligt, det er en ting, jeg ser som positivt i mit tilfælde. Streetarten har så meget at byde på, og hvis gaden ikke er ejet af folket, ved jeg ikke, hvem der ejer gaden.